Hej, nu vil vi prøve at vise, hvordan man bruger vores opvaskemaskine nede i selskabskælderen. Tryk på displayet, så kommer den frem. Tryk på startknappen. Hold den lidt smule inde, og så siger den velkommen. Når der går et stykke tid, så vil displayet vise, at den er klar til opvask. Så har den stået cirka i 10 minutter og varmet vandet op til de der 88 grader. Når I nu skal vaske, så kan I vælge her, om I vil vaske glas og kopper, tallerkener eller gryder. Når den er grøn, så trykker man bare på start, og så starter den bare. Sådan der. Så starter den, og cirka om 3 minutter er den færdig. Der bliver automatisk taget sæbe og afspændingsmiddel ind, så det skal slet ikke tænke på. Når du er færdig med at bruge opvaskemaskinen, så skal du lige have filterne tømt ud. Først tage af her, så kan du tage den her af med dine 2 fingre og tage af sådan her. Hvis den er beskidt, så kan man lige vaske den op i håndvasken. Ellers er der bare at sætte den ned på plads igen, hvis ikke den er helt beskidt. Herinde under der er et filter, som lige skal tages op. Og der skal det tømmes for skidt i det filter her. Det kan man også lige tage op i håndvasken og rense og vaske, så der ikke sidder alt muligt snask på. Når det er gjort, så sætter man det hele på plads igen. Ned med den. Denne her fjerner man og sætter væk. Og lukker opvaskemaskinen. Her kan man se, at der er et logo, der hedder tømning. Der trykker man på den, holder den inde. Og opvasken tømmer. Når den er tømt, så stiller du lige vaskemaskinen på klem, og så er du færdig. Tak for denne gang.